alle sammen og velkommen til den her video. I dag der vil jeg lave sådan et julegave haul. Jeg håber I vil give den her video et like, og så må jeg også gerne lige subscribe og trykke på klokken for at få beskeden, da jeg laver en ny video på min kanal. Men til at starte med, så vil vi lige vise den her Prodigy trøje. Den fik jeg i gave i dag, fordi at vi havde et eller andet julefrokost. Så fik jeg den i gave af min bedstefar. Jeg blev bare sindssygt glad. Den her, den tror jeg vist godt ved, hvem der har lavet den. Men det kan ikke læse her. Men det er en Husum-jakke. Den fik jeg i tidlig julegave, hvis ikke nu jeg har nævnt. Ej, har jeg ikke vist den her? Nej, det har jeg ikke. Nu skal jeg finde den ting, jeg har med. Nu ligger den herovre. Næste ting. Den her først med nissehue, den fik vi et eller andet sted. Og forresten, jeg har min mor som kameramand. Hun sidder der. Ja. Den her. Ja. Det er min Prodigy musemåtte. Den fik jeg ikke den juleaften. Og den blev jeg sindssygt glad for. Det var en lidt hurtig gave. Og til sidst i videoen der viser jeg lige en ting mere, som ikke ligger her. Men i hvert fald den her, den blev jeg også mega glad for. Nu har vi to, fordi det er den samme ting. Kan I se den her? Det er en First Grade Monkey. Okay, godt se. Er den ikke ret lille, hva'? Er den ikke det? Så vi har den også i verdensstørrelse. Ja, det er jo også fedt. Og det bliver jeg også mega glad for. Næste ting. Den her. Pipfiguren, det er A.G. Miller. Og der er autograf på. Min mor, hun har faktisk billede af ham, når han skriver den. Den vandt vi i en aktion. Og ja. Så jeg har der Johnny Gader på alt muligt. Der skal et eller andet mellem dem to. Næste ting. Okay. Så har vi 4 ting tilbage, og den ene, det er den, der ikke lige har. Se her. Så har jeg den her Nelly skulderbånds. Den fik jeg også i julegave. Den blev jeg også mega glad for. Men ja. Der er jo ikke så meget at sige over den. Jeg har jo også Alexander Husum skulderbamsen. Men jeg kan jo selvfølgelig lave et Alexander Husum haul næste gang. Og det håber jeg også gerne, I vil smide et like på. Så har jeg den her. Det her, det er en Alexander Husum Squishmallow. Og den er rødblå. Den er sjov. Jeg kan kaste på min lille søster lige. Den herovre. Det er Alexander Husum med skulderbåndsen. Så den er sgu også. Og den kommer helt sikkert med i Alexander Husum haul. Ja, og der kommer Nelly også. Det er sengebetræk, hvor der står Gamers Never Sleep. Det kan I se her. Det står nok lidt omvendt for jer, men for mig gør det ikke.
henter jeg lige den der ting der. Er I klar? Lige om lidt. Og jeg har dem. Ja. Det er jo et par fede vanesko. Så kan jeg se dem her. Ja. Jeg ser dem herfra. Synes I, de er pæne? Det vil i hvert fald gøre mig glad. Ja, jeg har brugt dem. Men altså, det var alt for den her video. Men inden vi klikker væk fra den her video, så skal jeg lige vente med 2 sekunder. For inden vi klikker væk fra den her video, så vil jeg gerne lige bede jer om at hoppe herned og like og subscribe og så vil tryk på klokken for at få beskeden, når jeg lægger nye videoer op på min kanal. For ellers, hej.